Vi starter her. Velkommen, tak for det. Mads Bo. Vi har jo et pyntet bord her med alverdens ting, frugt og grønt og ting, jeg ikke troede, man kunne putte i en smoothie, fordi du er nemlig smoothie-ekspert og skal fortælle os lidt om juicer og smoothies. Men allerførst skal jeg lige høre dig, hvad er det, smoothies kan gøre for kroppen? Allerførst vil jeg sige, at det kan tilføres stor nydelse ved at drikke dem, hvis man formår at få dem kombineret ordentligt. Det er jo vigtigt. Ja. Og jeg vil sige, at i min verden, der slår de trefarvet is med flere banelængder. Men vi skal være klar over, at så snart vi begynder at drikke vores smoothies, så åbner vi altså op for en uhyre effektiv forsyningsvej til kroppen. Så der er direkte udbringning af vitaminer, mineraler, enzymer, klorofyl, og det er jo altså levende mad, vi snakker om her, der ikke er blevet kogt, stegt eller på anden måde ødelagt. Så altså, vi taler broccoli blandt andet, ja. Det vender vi lige tilbage til. Vi skal have lavet en smoothie, som vil være god at spise, eller drikke hedder det så, lige inden, ja, man for eksempel skal dyrke sport. Kan du, ja, lave sådan en? Ja, det kan du tro, jeg, ja, kan. Og jeg vil sige, det der er vigtigt, når vi skal ud og træne, det er jo energi, og det er her verdens fornemmeste brændstof kommer ind i billedet. Så der kan vi putte lidt ananas i, som jo indeholder frugtsukker. Det er jo ikke så galt, hvis vi skal træne, så er det jo fint nok at få noget frugtsukker ind. Mm. Problemet er, hvis vi sidder og drikker alle vores frugter om aftenen inden sengetid. Så det her, det er altså lidt ananas. Vi kan putte lidt avocado i, som også er god til at gøre. Den bliver meget, som er god som binder, altså til at give den lidt konsistens. Vi kan putte en håndfuld spinat i, som indeholder masser af klorofyl. Proteiner. Vi kan putte lidt mandler i en 10-12 stykker. Jeg kan godt lide at du blander med frugt og grøntsager, kan jeg, ja, se der, ja. Det er okay, når vi drikker det som juice eller smoothies. Så putter vi lidt frossen mango i også. Og der er det jo en god idé at bruge de her frosne ting, da vi så er fri for at bruge alt for mange isterninger. Så putter vi lige lidt is i alligevel. Vi kan putte lidt mælk i, og der kan man altså bruge komælk, rismælk, sojamælk. Jeg er ikke så god til mælkeprodukter, så jeg bruger meget rismælk. Ja, men man kan godt putte. Det kan man fint. Du putter bare i, hvad du har lyst til. Og så kører vi simpelthen bare en tur med den her. Ja. Så er det lidt en smagssag, hvor fint det skal være fordelt, eller hvad? Ja, lige præcis. Det så, ja. Ja, og det er op til her. Men vi kan putte lidt olie i. Det er en god idé, så vi kan optage det fedt og bløst vitaminer. Ja. Og så har vi også lidt at tære af, når vi nu skal ud og løbe. Så det er egentlig den, vi har mærket her. Den er rigtig god at drikke inden træning. Generelt et minut tid eller sådan noget, når vi presser og drikker det på den måde her. Og det er så inden træning. Efter træning, lige helt kort, kan man så putte nogle proteiner i eller sådan noget? Ja, det er en god idé. Man kan sige, når vi har været ude at træne, så har vi jo rykket musklerne fra hinanden. Ja. Og så er det en god idé at få nogle mineraler, vitaminer, men også protein ind. Og der kan man med fordel putte det i sin smoothie. Men Mads Bo, må jeg smage den? Fordi, ja, du har nemlig lovet os at lave en speciel sport på toren smoothie. Ja, så heldig er vi. Og den er glad af mufat. Nu smager lige den her først. Voila. Ja. Jeg så det er altså en god blanding af frugter og grøntsager. Hold da op, mand. Så jeg bruger frugten til at dække over de forskellige grøntsager. Det er sådan altså lidt en kunst. Smart måde at få nogle grøntsager i sine børn, ja, på. Vi vender tilbage. Du laver en sport på toren smoothie til Mads Bo, os. Mads Bo, du har kreeret en sport på toren smoothie. Det har jeg. Og så har du kreeret en hvad? Ja, det er faktisk en rigtig Le Mans smoothie, jeg har lavet her i anledning, så den vil jeg da lige servere med det samme. Der er ingen vodka, jeg tænkte, du skulle måske køre hjem. Lad os snart i. Tak. Vi må hellere lige smage. Men ellers kunne jeg godt tænke mig, Tom, sund livsstil, er det noget, man skal tænke på som racerkører? Ja, det skal man. Og hvis ikke man gør det, så gør doktoren. Doktorerne hos Audi, de er vogt over os hele tiden under løb og testkørsler. Så det er absolut en nødvendighed. Altså, der skal bruges meget energi, altså selvfølgelig under Le Mans, det er klart. 24 timer, meget G-påvirkning og varmeudvikling, og selvfølgelig koncentrationen, det æder på. Så der skal helst de rigtige brændstoffer og de gode ressourcer ind, og det kommer der også. Lad os smage på en sport på toren smoothie og en Le Mans smoothie. Skål. Og held og lykke med det hele. Du tager ikke Le Mans smoothie, eller hvad? Det kan du tro, jeg ikke. Den tager jeg ikke prøve. Men det er en god blanding af lidt, vi har lidt skovbær, spinat, banan, vi har lidt mandler deri, så den skulle være langtidsbrændbar. Ja, fremragende. Ja, spinat, det havde du ikke regnet med, havde du ligesom, det havde nej, du i hvert fald ikke lige udbrændt. Nej, altså, jeg vil sige, den smager man heller ikke måske, men den er måske med til at gøre den utrolig. Ja. Jeg er vild med den, det er en af mine favoritter. Utrolig frisk. Ja. Den her utrolig frisk. Den er altså også super god, den her. Jamen, jeg vil godt i hvert fald, Tom, sige tak, fordi du kom, og held og lykke nu her om give den gas om to måneder. Og Mads Bo, også til dig. Tak, fordi du kom og præsenterede alle de her ting. Velbekomme. Og så må man jo hjem og have gang i sin blender derhjemme. Ja, det er der. Der er ikke nogen god undskyldning for at lade være. Det er der ikke. Jeg vil sige, kan man bruge med mere end et par minutter på at gøre sådan en blender ren, så har man brugt for lang tid. Kan man ikke finde de to minutter hjemme, så plejer jeg at sige, så er en sundhed simpelthen ikke vigtig nok for personen. Så. Ja. Og så er det jo en fin måde at få nogle flere grøntsager på, kan man sige.
Og Tom, nu har fået sådan en her, så vinder du da mange år, tror du ikke? Det er helt sikkert. Det er, jeg kan allerede mærke det. Nu tager vi dig på bordet. Du ringer bare, så kommer det. Vi tager dig på bordet.